Og så skal vi gå en lille tur og have bad. Jo, vi skal. Kan du ikke lige komme i bad? Er det det samme som når du også skal sove, Liv? Ja, det er de samme følelser. Hvad er det værste? Bad eller sove? Hvad er det værste? Okay. Glæder du dig til, at du skal i skole?